Vi har jo for vane her i FFB Sponsornetværk at præsentere nogle prominente personer, og det må vi da i allerhøjeste grad sige, vi gør i dag, for vi står her med Alex Vanopslagh, partiformand for Liberal Alliance, og først og fremmest tusind tak, fordi du kommer, Alex, og hvad forventer du lidt at kunne fortælle om i dag? Kan du løfte til det? Jamen altså, jeg vil fortælle en god historie om, hvordan der har været sådan ledelsesmæssigt at skulle overtage et vingeskudt parti i Liberal Alliance i sin tid og prøve at få vendt skuden. Og så vil jeg jo fortælle lidt om status fra Christiansborg, og forhåbentlig kan jeg jo overbevise folk om, at den hurtigste hest på Christiansborg, det er Liberal Alliance. Vi har valgt at være en del af FFB Sponsornetværk, fordi det er et yderst veldrevet netværk. Vi har valgt at være en del af det, fordi der er mange sponsorer, og alle er aktive og møder op i stort antal hver gang. Man kan jo se, hvor mange der er kommet her i dag. Så det er et netværk, som giver os værdi. Det er den primære årsag til, at vi har valgt at være en del af netværket. Det betyder meget for os at være vært ved sådan et arrangement som det her. For det første får vi lov til at repræsentere Sparekassen udad til, men vi får også lov til at møde en masse nye mennesker. Der sidder jo 100 erhvervsdrivende her i lokalet og skal høre dig fortælle lidt. Og hvad får de med hjem i bagagen i dag? Hvis jeg er heldig, og de er heldige, så bliver de jo inspireret, men måske kan det også være, at jeg bliver inspireret og bliver gjort opmærksom på nogle ting fra hvad skal man sige, den virkelige verden, som jeg kan tage med tilbage til Christiansborg. Så forhåbentlig kan vi have en dag med gensidig inspiration.